Halløjsa gutter og gutinder, og velkommen til GTA V, eller 5. Det kommer an på, hvad I mest vil kalde det. Sys, Roman. Jeg tror, det er det, han hedder. Det er lige meget. Men i hvert fald så, det her, det er faktisk en lidt mere speciel video, på grund af det er en... Come on, hold nu kæft, jeg er ved at snakke her. Men i hvert fald så har jeg fyldt 300 abonnenter, når I ser det her. Og så gider jeg faktisk bare sige tak til alle jer, der har trykket på den fine abonner-knap. Og så ved jeg i hvert fald, at I har spurgt mig mange gange om at optage noget GTA IV, når det udkommer. Og så tænkte jeg, det er jo ikke udkommet endnu, så hvad med at finde på noget lidt andet? Og lidt andet, det var så V'eren, som der var før. Ja, det kører... Så jeg tænkte nok, det ville være måske lidt underholdende at se mig køre perfekt igen. Det var mening. Det er vi enige om. Okay, det er fuldstændig mening. Jeg kører fantastisk. Woman, hold kæft. This is the mansion? Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me. Nu vil jeg lige på, at jeg kan snakke videre, når de er færdige med at snakke, de her to. Come in, come in! Make yourself at home. What's mine is yours. Got him! Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit. Oh, that's not nice. Cousin. It's so good to see you. Shit. Well, I need to change anyway. So, you full of crap or what? What? Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum? What are you talking about? In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr. Big, Mr. Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches. That's right. I got the best cockroaches, I got the best pets. Screw you, you idiot. Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in bullshit you ever heard. Yeah, this I know, asshole. But here, all I needed was one good guy. One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this. But what about you? What about you, cousin? What? What about me? Why you live home after all this time? First I hear you running with the wrong kind. Then I hear you joined the merchant navy. Now you're here. You never tell me anything. No. What do you mean, no? No, I never tell you anything. Another time. Ooh, mystery man. Strange and exotic sailor! What happened? Did your captain make you pregnant? Screw you! No, no, it's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things. And bad things happened to us. War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young and very angry. Maybe that is no excuse. Roman? Roman! Are you sleeping, you fat no, fuck? No way. Come on! What's the time? Shit, I've got to get the cab back. It's on the shift. Stop! Oh, Jesus! Tastes like a rat shot in it. Nico,
I've got to run. Come meet me at the cab office. It's easy. Out the door, turn left, then the first left of the diner, go down one block and turn right on Iroquois. Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street. It's really flash. Ja, det er enkelt. Nico, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn. Yes, Vlad. Sorry. Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off. Okay, but... Yes. Okay. Yeah. Så kan jeg bedre snakke, men ja, det er fint, at jeg behøver ikke få det at vide. Det spil kan godt lide at drille mig lige nu. Ja, det er flot, det er et hus. Ja, og det er en seng. Ej, hvor vildt. Det er ren mindblowing, det der. Altså, jeg er totalt slået hen nu. Åh, det der, det er missionsmål. Wow. Jeg nu ved her. Så, ja. Og jeg må... Ja, okay. Men i hvert fald, så er det her en takkevideo til alle jer, der har trykket på den fine abonner-knap, og ja. Og i hvert fald spurgte mange gange om, at jeg kommer til at optage noget guitar i IV, hvis du husker rigtigt lige nu, eller... Ja. Eller guitar 5. Sagde jeg egentlig ikke guitar 5 til det? Det er ikke engang IV. Hvad snakker jeg om lige nu? Det kører for mig, kan jeg filme godt høre. Åh, ja, det er GTA V, jeg snakker om. For fin, Kevin. Åh, ja, jeg er lidt træt lige nu, nemlig. Så, ja. Men hvis vi ser bortfra, jeg lige har lavet alle de der talefejl der, så, whoopty. Så, gider jeg i hvert fald, optage GTA V, når det udkommer. Og så synes jeg lige, at det kunne måske være meget sjovt at prøve at optage noget her i GTA IV. Yes. Må jeg lige låne en bil der, kammerat? Åh, mange tak. Jeg kører fantastisk. Det skulle du bare lige vide. Jeg sagde ud! Altså, ud! Mange tak. Det var bedre. Ej, det var heller ikke bot-hunden. Der var bot-hunden. Hvad er det der? Hvad er det der? Nå, hvor han bremser han? Jeg fandt håndbremsen. Yay! Åh, der er betjent. Du kører om kamp. Gør så. Gør så! Nej! Never! Gør så, kammerat. Vi kører om kamp. Sådan. Så er den køler hjem der. Jeg ser dem nu bagud. Du har ikke den kamp. Det var musikknappen. Håndbremsen. Lidt for tidligt, eller for sent, rettere sagt. Jeg kører som lort. Hvad så? Hvordan går det? Det er vejen, ikke? Det bliver næsten for farligt der. Hvad der? Upsi. Lad os gå hen og låne et fly. Eller en helikopter. Vi kan ikke engang låne fly her i. Jeg har i hvert fald ikke fundet et fly, man kan flyve endnu her i. Hørte jeg? Undskyld. Jeg skal bede. Sådan. Okay. Hvis jeg husker rigtigt, så skal man bare følge motorvejen. Vi klarer det så videre meget godt. Ja. Ja, derhen er den. Okay. Der er en burgerbar. Der er burger shots. Ja, jeg kan bedre lide burgerbar. Det lyder så mere venligt. Upsi! Godt lige, hvordan betjener han ikke reagerer på, at jeg totalt smadret bil foran ham. Bare en lille bitte skub ind i hans bil, så bliver han sur. her da. Jeg kan sgu for langt. Så må man bare lave en uvending. Det var ikke en uvending. Nu er det en uvending. Hej betjent, hvordan går det? Mange tak. Han gjorde lidt nemmere. Lidt smule. Ah.
Okay, jeg finder en helikopter, så jeg flyver hen på en anden ø. Det bliver de garanteret sur over. Det plejede de i hvert fald i GTA 3 dengang. Og GTA Vice City, og GTA... Hvad er den anden? Whoopsie! San Andreas, nej, der var det. Ah, nej, nej! Det var et godt GTA-spil. Der kunne man have jetpack, og jetfly, og... Åh, ja, tider. God, hvor gemmer vi helikopterne henne, gutter? Der er bare et kæmpe fly. Oh, helikopter, hvor gemmer I jer? Du plejer at være herinde, men jeg kan ikke se nogen. Jeg kan ikke lide det her. Vi har heller ikke våben. Jeg ser en fejl i min plan. Kør, Kevin, kør! De er sindssyge. Godt. Så hvor skulle dreje henne? Jeg gætter på den vej. Hvordan går det? Så den forsikring på den her bil, dækker den alle de her skader, eller hvad? Yeah. Jeg ved sgu ikke, hvor de gider dække. Og vi så er væk fra politiet. Ja. Yeah. Det var en meget interessant jagtsekvens, vi havde der, var. Altså, vi så virkelig, hvordan de følger efter mig. Altså, nogle gange var jeg også selv imponeret. Jeg blev jo helt bange selv, og det var rimelig kedeligt, hvis jeg skal sige det. Jeg havde måske håbet på, at sådan en helikopter næsten fløj ind i mig, sådan bare total action-film-agtig. Hey, vejspæring! total planlagt! Det er vist et bedre dag. Hvad gør det? Okay, kan I ikke bare se det, hvis jeg ikke må være der? Dumplane! Det kunne være værre. Godt, der ikke er tog, fordi det her... Okay, det kunne have været værre. Okay. Jeg tror, jeg går den her vej. Ja. Ingen våben, selvfølgelig. En taxa. Hvorfor er der ikke nogen i taxaen her? Sådan. Blænd mig ind. Ja. Sorry. Total min fejl, det der kammerat. Total min fejl. Eller var det hans, fordi han løb et eller andet sted bare over vejen? Så mange spørgsmål, så lidt tid. Godt. Håndbremsen, det var A igen. Yes, selvfølgelig er det det. Okay. Jeg føler, at de har sendt alle betjentene efter mig nu. Jeg tror ikke, jeg kan flygte fra dem. Sorry. Den vil jeg have. Okay, den vil jeg ikke have nu, der er. Betjent, vi kan snakke. Au. Gutter, undskyld, jeg betrætter jeres bro. Det er meget ked af det. Det sagde endda forkert, tror jeg. Det er nemlig lidt svært at høre mig selv, når jeg har headset på. Hvordan går det? I gør bare jeres arbejde, I gør. Jeg kan forklare... Gå væk! Min bil! Dumme FBI-agent. Ja. Så det kunne have gået bedre. Ja. Jeg ved, hvad man siger. Anden gang, lykkens gang. Den politistation her. Hey, kan vi lige... Hvordan er det, man slår igen? Jeg slår mig igen. Okay. Er der en betjent her omkring? Jeg vil gerne lige have lånt hans pistol. Jeg kan nemlig ikke... Jeg ved, der er koder her i, men jeg kan ikke huske dem. Jeg gider ikke prøve at finde dem lige nu. Hvorfor skal jeg ikke løbe væk fra dig? Har du et problem med mig, eller hvad? Strækker jeg lige min ben her. Okay. Yeah. Er der ikke en betjent? Jeg vil gerne have hans pistol. Jeg vil gerne låne den. De plejer at være så venlige her omkring.
You have a hot dog. You have a hot dog. Ja. Har bare med at være god. Njam, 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 njam. Det var en god hot dog. For fin! Han æder hurtigt. Nico. Er det ikke det, han hedder? Jeg tror, han hedder Nico lige nu. Nico, du æder for hurtigt. I hvert fald. Man skal tyk maden. Du skal ikke sluge den. Tyk! Det gør i hvert fald sådan, det var længe. Hey, betjent! Er det ikke? Åh, det kan du ikke blive sur over. Vil du sparke? Okay, rolig. Hej. Kom her. Tag den. Lad være med det der. Tag den. Au. Åh, ja, det så sådan lidt akkurat ud, det der. Han var god til at gemme sig rundt om den der, må jeg godt nok sige. Jeg er imponeret. Hvor fin den der. I ved, hvad man siger. Tredje gang lykken skal... Ej, må jeg låne den her? Ej, kom nu! Kom nu! Jeg er en sød dreng. Det er næsten jul. Kom nu. Jeg har været en artig dreng, hvis man ser bort fra mine køreevner, og jeg har dræbt masser af folk. Men så har jeg været artig. Jeg sværger. Jeg har kun dræbt meget lidt folk indtil videre. Jeg har ikke noget våben endnu, nemlig. Så skal vi nok se mig ordne nogle folk. Hej. Må jeg låne den her? Jeg har været... Nej, det var ikke så sej. Jeg troede sgu lige, det var en muskelbil. En muskelbil. Okay. Bare gå væk, Kevin. Bare gå væk. Hvordan går det? Så du det der hop der? Det var bare totalt awesome, det der. What? Skal ikke tro mig, mand. Jeg er ret til at gå her. Åh, jeg gider virkelig godt have våben. Jeg har ikke spillet så langt endnu. En gang havde jeg, men så blev min save desværre ødelagt. Så forfra. Yes. Åh, jeg trykker altid på B. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg regner altid med, at håndbremsen er der. Er der på X? Ikke en skid. Nå, det er lys. Oh yeah. Oh yeah, boy. Så er det her. Ej, se det her lange lys. Oh yeah. Sådan. Blinklys. Ha? Fik I den? Blinklys. Åh, den er dårlig. Måske kan vi køre en betjent ned. Ah, okay, det lyder lidt voldeligt. Måske kan vi komme til at skubbe ham lidt med min bil, så vi kan låne hans våben. Skal vi bare finde en, selvfølgelig. Sorry! Undskyld! Jeg ved, at man er okay. Hvordan går det? Ups. Er du død? Er du ikke død? Ja, ja. Sorry, herre kammerat. Du tager min fejl, det der. Oh yeah. Ren drifting. Oh yeah. Oh nej. Oh nej. Oh nej. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, boy. Tag planlagt, det der. Åh, jeg kom til at dræbe en betjent ved et uheld. Åh, det må jeg undskylde. Nej, Kim, hvad har du gjort? Den går med, det var den der. Kom så. Hvordan fanden overlevede du derhen? Bedre. Godt. Jeg bare er nogen... Åh, en chase!
Må låne en bil. Mange tak. Glad for. Ha, ha, ha. Ses. Hvad er der, han går? Okay. Au. Au. Ey. Bak lige, kammerat. Jeg sagde, bak lige. Jeg vil bare være... en shotgun. Hvad er det? Time out, sagde jeg. Væk, Kevin. Mange tak, gutter. Det er jeg glad for, at I lavede den time out der. Oj. Okay, går som planlagt. Der er kun... et antal betjente efter mig. Meget præcist. Uden rampe. Det virker som en dum idé. Slow motion. Hey, røvhold. Skub mig lige, tak. Okay. Det kan bare lidt værre, hvis I er pirlige. Sådan. Okay. Nej, gutter. Mange tak. Han sagde engang noget, Nico. Jeg ved ikke, hvorfor man skal hedde Nico, hvis du ikke engang gør det. Jeg tror, du hedder Nico. Ja, lige meget. Det er ikke det, jeg tænker mest på lige nu. Ja, det kunne have gået bedre. Det er meget sjovt sådan her. Flyt dig! Whee! Jeg troede, han kunne køre ind i mig. Hvad så, betjent? Det var hyggeligt. Så har vi så meget stille og rolig musik på det hele. Ej, det er hyggeligt. Yes. Hey, vi er ved at røge ud for... Det er den! Stop, Kevin! Vent lige på, at de kan indhente dig. Men der var I. Det var godt. Blev helt nervøs, jo. Det gik på vejen. Det kunne være værre. Ingen kører ind i mig nu. Kammerat, jeg har lige sagt det. Ikke kører ind i mig. Hvor du farligt, det der er. Det var en skrænt. Som ikke var stor, men det var en skrænt. Jeg tror ikke rigtig, I passer på min sikkerhed lige nu, gutter. Er jeg nu sikker, Kevin? Næh. Et hul. Dum valg. Yep. Der er ikke meget, der skal gøre mig glad, må jeg sige. Det er bare et hul, det er... Det er jo vildt for mig, altså. Det er sådan rent stort overraskelse, altså. Wow. Ja. Ups, sorry. Totalt min fejl. Undskyld. Der var horn. Jeg dyttede. Så det er ikke min skyld mere. Faktisk er det dig, der kører ind i mig, så jeg beder ikke rigtig om det. Okay. Ja, man. Totalt ikke. Det er lidt min skyld. Hvordan går det? Du skal ikke dytte mig. Jeg spurgte bare pænt. Kælder jer. Hvad var der? Undskyld. Gør nu, bil. Gør nu. Kom nu. Gør det. Bilproblemer nu. Jeg kan ikke se. Hvad er problemet ved den? Kom nu. Hvordan går det? Kan du lige skubbe mig i gang? Nej. Du gør det forkert. Hvad the fuck er det mit problem? Det var dig, der kørte ind i mig. Jeg har en shotgun, kammerat. Ved du, hvem der vinder så? Mig. Huh?
Kevin, det var dumbbell! Du var dumbbell! Au! Ah! Okay, det gik fint. Ah. Okay. Udmærket. Udmærket. Så, lad mig se. Vi kan prøve at svømme over. Ja, jeg gør ikke det. Helt sikkert ikke. Jeg var pæ. Vent. Jeg er her ikke. Okay, au! I er dumme. Gå væk med jer. Jeg vil bare væk herfra. Gå i zigzag. Det virker ikke. Dækning. Jeg var bare inde i et eller andet hjørne, så jeg måske kan overleve i 5 minutter mere. Nej. Hvad nu sød. Jeg synes, jeg har været så venlig, sådan, hvis vi ser bort fra, at jeg dræbte nogle af jeres venner og kollegaer. Kom dig. Rick! Jeg er ikke bange for at bruge den her shotgun! Okay, gå som planlagt. Så længe de ikke begynder at finde bazooka herfrem! Det var godt skud, det der. Nej, forkert knap. Det er B for at lade. Gå væk! Jeg sagde, gå væk! How rude! Jeg kan ikke lide det her! Væk igen, Kevin! Må låne ben? Må låne ben, sagde jeg bare. Ey, I kan bare sige nej, så. Hvordan går det? Det var hyggeligt. Det må vi snakke om senere. Sorry! Wee! Jeg hygger mig. Hvordan skal vi undgå betjentene? Brems! Altså, det var bremserne. Altså, så er vi... må jeg låne det der? Wow! Gutter! I er sindssyge! Jeg tror, jeg døde. Jeg ved ikke, jeg kalder det en fornemmelse. Altså, nogle gange så ser jeg bare sådan nogle ting, der er sådan fuldstændig mystisk, jeg ved det. Men sådan er det bare en gang imellem. Og nu har vi selvfølgelig ingen våben mere. Måske har vi. Altså, kammerat, hvordan går det? Mange tak. Wow! Rick, skal ikke tro mig? Han skulle bare... Okay, I piger lige. Jeg sagde undskyld. Okay. Undskyld, kammerat. Nu har jeg sagt undskyld, okay? Rick. Finder mig ikke i at blive troet af fremmede. Jeg låner lige den bil her, så. Hej, betjent. One. Overhal. Det var godt nok forkert måde at overhale på, men detaljer. Det minder mig om den i Berlin. Hvad hedder den nu? Brandenburg? Nej, det er jeg ikke sikker lige nu. Der er nemlig også sådan en,
Hvad vil man egentlig kalde det her? Port? En stor port? Uden grund. Åh, ja. Ja, vi laver en kæmpe port uden grund. Sådan! Genialt! Okay, du har godt den ikke sprang. Lad os få den her til at springe. Jeg tror lige, jeg vil låne den her. Du behøver ikke skynde dig. Jeg vil faktisk gerne bak nu. Bak, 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 bak! Okay, det kunne godt have været lidt mere vildt. Jeg håber sådan på en kæmpe eksplosion, men jeg skulle tage, hvad jeg kan få, vel? Ja, jeg ved det. Det var kedeligt. Okay. Kom an, betjente. Bare totalt går fuldstændig roligt her hen ad vejen. Kom så, betjente. Hvor fanden er I indtaget henne? Kom her. For fanden da, kom her, mand. Kom on. Ah. Oh yeah. Sådan. Jeg er ikke bange for jer. Sådan. Går fuldstændig roligt. Stille og roligt. Gå ikke. Sådan. Er sådan. Au. Au. Ah, ja. Men jeg vil så afslutte for den her gang. Og så vil jeg lige for sidste gang sige tak til alle jer, der har trykket på den fine abonnerknap. Og det sætter jeg virkelig pris på. Og ja, så ses næste gang, gutter og gutinder, og hygge.